I dag vil jeg spille sammen med min ven i Vejle. Jeg er hjemme med Hej Cornelius. Ja, det er ikke dig, det er ikke dig. Nej, vi skal ikke spille med dem. Det er heller ikke dig, Fake Kings. Hvor nær er du? Okay, kom. Jeg er lige kunne sige, og hvad ser vi nu? Nej, kan det skrive det? Okay. Det er nej for hun lige. Så kan jeg snige den plads. Jeg har ikke plads på hovedet. Nå, har du også grappler? Må ikke komme frem. Men ved noget andet end mig. Jeg tog only random undtagen mig. Okay, skal vi 1v1 igen efter? Og så skal vi lave only random. Har du en skin til mig? Ja, nej. To sekunder. Pause. Lige skrive sådan. Ja, skal jeg ringe til ham? Nej. Vil Louis? Nej. Skriv nej. Eller skriv måske senere. Måske senere. Okay, sådan der. Så går vi lige sorry. Så sådan igen. Oh. Han spammer mig lige, kan du høre det? Kan du høre det, Måns? Kan du høre det her? Kan du høre det her nu? Nå, kan du høre det? Han er gjort 12 gange. 12? 13. Jeg skrev det kun én gang. Eller, jeg er klar. Det er t-shirt, hvis jeg ikke kommer til. Eller, jeg var ikke klar. Men du fik mig næsten. Jeg bruger flere. Nej, Victor. Efter, kan du godt lave mig mere. Jeg er god med knifen. Eller, jump pad er den eneste stand-up weapon, jeg mangler.
gå med knifen. Lad os slå 2 vi til. Hvem er Charlie selvfølgelig? Jeg fik kub til at sove, ikke? Hammered Carper. Jeg har Roblox 2. Hvem tror jeg vil have det her på min burst? Hvad er det? Hvem vil tro jeg? Det ligner lort. Det er det. Har du nok til at gifte mig og alle sammen? Okay, så det. Nå, men jeg har helt glemt, at jeg filmer.